Som en champion, sparer løs din flaskebong. Hvad så han? Ja, det er Don, der har salget op til mit medaljerun. What? Men det ikke er altid fun, da karrieren trænger til en kærlig hånd. Hold om at fly til jeg crasher, son. Psykologen siger, det er stresset, son. Har det som jord, da I sagde min mand, hvordan? Fighter, viser god træning, son. Fighter, trækker blod på mit pandebånd. Og hele landet siger, jeg er the one. Yeah.